nok min søster gerne lave noget, som hun fortæller. Ja, vi skal lave spansk slik challenge, og vi sidder så i Malaga lige nu. Ja. Vi starter med den her. Skal vi prøve det her? Jo. Okay. Hvad står der? Det er sådan noget Kinder Joy. Jeg ved faktisk ikke. Jeg har smagt noget lignende, tror jeg altså. Jeg ved det faktisk ikke helt og sådan noget. For vi har fået det rigtig mange. Ej, men nu vil du gerne lide det. Ja. Er den svær? Ja. Sådan. Så er der sådan en lille tægtemsagtig ske. Ja. Hvilket du starte med? Jeg starter med den her. Og det er legetøj. Ja. Ej, det er sådan et menneske. Ej. Ej, må jeg vil gerne se, hvad jeg får i legetøj. Ej, det er sådan et menneske. Nå, lad os gå videre til det næste. Nej, Malou, jeg kan ikke lige få den her op. Jeg kan ikke lige få den her op. Nå, Jeg fik altså noget andet. og vi giver selvfølgelig stjerner fra 1 til 10. Ej, Ej, det er sådan noget helt mærkeligt-agtigt. Malou, jeg kan ikke få noget lavet. Nej, bare. Vi giver det små. Må hun godt lige tage det her? Det ser altså sådan her ud. Jeg tror, man gør... Ej, Malou. Hey, Malou, vent. Ej, det smager egentlig meget godt. Gør det. Mm. Vil du gerne hjælpe mig med at få den her af? Prøv at se det. Er det ikke lækkert? Men smager det? Hvilken side skal man bruge det? Det er i hvert fald det, jeg tror. Det her smager rigtig godt. Jeg vil se, om man godt kan finde det i Danmark. Vil du ikke godt? Jo. Og vi skal jo være her i 20 dage. Ej, ikke 20 dage. 3 dage mere. Nå ja. Jeg vil få en kugle op. Den her vil jeg nok give en... Okay, 10'er. Jeg giver den nok en... 8,5. Okay, 10'er. Fordi selvom den smagte rigtig godt, så er den alligevel ikke sådan rigtig lige mig. Og lige så sætter der mere herovre. Ja. Hey! Skal jeg tage det til dig? Resten er til mig. Skal vi tage den her nu? Ja. Ej, jeg gør det. Okay. Hvad hedder det egentlig? Jeg kan ikke læse det nu. Det her, det hed et eller andet Kinder Joy. Det her hedder Millions Strawberry. The tiny tasty cherry sweets with real fruit juice. No artificial colors. Flavors. Den der smager godt. Ja.
Og man kan få 2 af dem hver dag. Det vil jeg ikke. Det skal være sygt godt. Malu! Smag dem. Ej. Det er simpelthen sådan noget. Men du skal selv samle dem op. Vi kan jo bare kaste dem ud. Vi lader dem bare. De er faktisk så tykke i. Hey! Det smager rigtig godt. Det var så det her. Det er ligesom sådan noget tyggegummi. Nej, det her. Jeg var ikke det. Du var ikke det. Det flyver altså. Ja, det er meget. Så tager vi sådan en her. Et jordbær. Nå. Okay. Spis nu. Det er sådan en mega flot jordbær faktisk. Jeg spiser. Hvis man tager for meget af det, så bliver det sgu sur. Det er ikke lige helt mig. Ej, det smager jo ikke helt godt. Men hvorfor har du lagt dit hjerte her? Ej, det kan jeg så godt lide. Jeg kan godt spise det. Vil du smage sådan den her eller noget? Ja. Du vil ikke kunne lide den. Ja, altså lige her. Det var så klamt. Nå, det var så klamt. Virkelig. Jeg skulle ikke have den her mere. Den kommer du tættere på. Hvor kan du tage den? Tak. Ja, nu tager vi så den her. Og så tager vi den her. Det her er også Haribo Virus. Så. Det er bare noget, der er sukker på. Og jeg gider ikke have en banan. Jeg hader bananer. Jo, vi skal lige Jeg hader bananer. Vi skal. Det er ligesom sådan, Fly! Ja. Ej, kan vi få sådan en her? Der er det er lige meget. Jeg tager bare sådan en her. Men det er ligesom den her, ikke? Hvor tager jeg ned? Ikke mere. Vi glemte at sige, hvor meget vi gav den her. Nå ja. Jeg giver den... Jeg giver den 0. Jeg giver den altså sgu 0. Og den der giver jeg sgu 10. Jeg giver den 8,5. Hvilken skal vi smage? Der er masser af ting i den her pose. Ja. Vi kan jo starte med sådan en her. Det ser ud Sådan af en noget ko-agtig karamel. Det ligner en kolo. Det er sådan en hvid karamel.
til man kan ikke se dig. Hvor kan du godt lide Det tage? smagte af sådan noget kokos og mælk blandet sammen. Så får jeg kolort. Kolort. Skal I sådan en her? Vi aner ikke, hvad det er. Hvad er det her? Hvad står der? Hey! Hvad er den her? Den er sådan noget cola. Hvor spørger vi? Skal du bytte? Nej, tak. Oh my god. Har vi godt sådan, så er det en Kan vi tage klikker. sådan noget her? Hvad med sådan en her? Jeg tager sådan en her, okay? Så tager vi sådan en. Ja, men Malou, jeg vil godt have den. Ja, det er bare her. Kan du ikke lide den? Nej. Mine er gul. Jeg elsker lakrids, mand. Skal du høre det? Buk. Du skal også smage den her. Jeg tror, jeg skal. Du skal smage de her. De er mega gode. Malou. Jeg tager lige mine ting. Alicia siger hej.